Jamen, de sidste tre år på HHX, det har været fantastisk tre år. Det her, man savner mig allerede helt. Nu er jeg jo lige blevet færdig i dag, men altså, de er bare fløjet. Det sociale niveau har været helt i top. Festerne har været hyggelige. Skolemæssigt har det også bare været, lærerne har virkelig været med til at hjælpe dig. Altså, de er der bare hele vejen.